Jeg vil ønske, at det, som vi laver med trænercertificering, det var noget, der var for 20 år siden. En trænercertificering, det er et kursusforløb, hvor man kan få skærpet sine kompetencer inden for træning internt i virksomheder af medarbejdere. De værktøjer, du får, det er, hvordan man laver et godt medlyt, hvordan du leverer god feedback, og så får du nogle værktøjer til, hvordan du både laver gode konkrete mål og gode handleplaner. I en trænercertificering, der får du 3 modulers undervisning, 3 gange coaching, og så kommer der en certificering og en eksamen til sidst. For 20 år siden fik jeg selv ansvaret for at skulle træne mine kollegaer, uden at få forudsætninger for at vide, hvordan man gør det. Og det gjorde, jeg var usikker. Så hvis jeg havde haft de her værktøjer, så havde jeg været meget bedre til at kunne motivere de kollegaer, som jeg trænede. Og jeg kunne være meget bedre til at sætte nogle klare mål, som jeg vidste, de ville rykke og gå efter. Hvis du er nysgerrig på mennesker, og du gerne vil udvikle folk, så kan du gøre det med den her trænersøgsel. Du mærker, at du bliver mere sikker. Du ved, at du har nogle værktøjer, som du kan læne dig op af, og du ved, at du gør de rigtige ting, så det både gavner virksomheden, og det gavner den medarbejder, som du er i gang med at træne.